Saml familien med Free Plus Familie og få fantastiske fordele. Det bliver billigere, jo flere I er. Og med mindst 2 mobilabonnementer får I hele Office 365. Med den får I 1000 GB lagerplads i skyen med OneDrive. Så I altid backup, for eksempel alle jeres uundværlige billeder. Så få Telenors familieabonnement med masser af fantastiske fordele. Slå til nu på telenor.dk eller din Telenor-butik. Oplev Free Plus Familie på Danmarks stærkeste netværk.